Og det var Maria Grever, kan jeg huske, fra de notater, der står om den indimellem. Maria Greverne har skrevet den, og den er jo udkommet i mange forskellige former. Den er for øvrigt også i original orkesterarrangementet af den på 2 forskellige udgaver. Den er lavet som engelsk valser også. Ja vel, nå da. På den ene side, og på den anden side, der står den som her, sådan i en begin-form. Ja, så er der fri valg. Ja. Det er første gang, jeg har set sådan noget udgivet i 2 forskellige danserytmer. Men det var Maria Elena. Det var det i hvert fald. Og så ved jeg ikke, hvem det er, vi skal have fat i. Det er ikke Maria Elena i hvert fald. Goddag. Hvem har jeg i telefonen nu? Mia Forhørning. Det er Mia? Ja. Ja. Velkommen til dig. Tak skal du have, mand. Det er dit kælenavn, Mia. Det er Danon. Ja. Jamen. Ja. Danine. Nej, Danon for helvede. Nå. Ja. Det var det her. Ja, jamen, det var det. Hvorfor kaldes det? Jeg har heller ikke sagt, at jeg ikke vil kaldes, men jeg kalder mig bare Mia. Hvad? Hvad snakker du om? Hallo, man. Skal jeg have nogle pakker? Så bliver jeg træt af det. Nej. Hvad fanden? Mia, ja. Nej. Ja. Ja. Nej, men... Er du født og opvokset på Fanø, da? Nej, jeg kommer faktisk der, hvor du bor, men altså, jeg ved ikke lige ellers. Er din mormor derfra? Nej, det har jeg ikke sagt, men det kan godt være. Men skal... Nå. Nej, ja. nej. Ja, men hende kendte du jo så ikke rigtigt. Nej, det gør du jo slet ikke selvfølgelig. Hvor tror du det fra, hva'? Jeg kender hende fint. Jeg har ikke noget problem med min mormor. Har du været på Fanø? Jeg ved ikke, Mange gange, ja. Jeg skal ikke lige... Så... Kunne du tænke dig at bo der? Nej. Altså, jeg ved ikke lige, hvor det er, men altså, sådan, jeg kommer aldrig fra Ølgård af, altså. Ja, det er jo også ved vandet, jo. Nej. Det er jo noget længere nordpå. Nej. Ej, jeg ved ikke lige, hvad du ved om sådan verden og sådan noget. Nej, altså... Jeg ved ikke, hvordan det er. Jo, også på den års tid er der sikkert meget. Men der er koldt lige nu, men altså, jeg ved ikke lige... Hvis du ellers har mange penge, så kan du bare... Jeg må indrømme sådan et sted som Søndervig. Ja, tage ned på charterrejse og sådan noget. Det er sådan blevet lidt mere civiliseret, af hvad man skal kalde det, hvad snakker om? Men i Herning, der er... Jo, det var godt.